Luk øjnene, så du kan begynde at lytte. Virkelig lytte med både din krop og hele dit sind. For jeg vil gerne præsentere nogle idéer og oplevelser, som kan hjælpe dig til at finde dit livsfundament. Nu hvor din krop kan begynde at finde sin egen vej til ro og afslapning, vil jeg bede dit sind om at overveje nogle idéer. Idéer, som kan begynde at hjælpe dig til at forstå dig selv endnu bedre. Bare lad de ting ske, der sker, for du kan have mange forskellige slags tanker, som rører ved overfladen af den du er, og dybere tanker, der når længere ind i det, som er dig. Og når du langsomt går dybere ind i dine tanker og lytter til det, der ligger under overfladen, kan du begynde at lytte til de ord, jeg siger, med det bevidste sind. Og det ubevidste sind opfanger alle de detaljer i alt, hvad jeg siger, og alle de betydninger, som ligger bag ved de ord, du lytter til, på en måde, så du kan begynde at komme dybere ind i en forståelse af de mekanismer, som gør det muligt for dig at genopdage dig selv på nye måder, der er helt rigtige for dig. Og mens din krop bliver stadig mere afslappet, og dine tanker bliver dybere, så ved jeg ikke præcis, hvor meget du vil blive ved med at lytte med dit bevidste sind. Vil du måske begynde at lade dine tanker vandre, mens din krop bare flyder med, mange gange dybere, og åbner sig for et intenst ønske om at nå ned til det, der er helt essentielt for dig. For et menneske er altid i en eller anden form for bevægelse. Aldrig den samme. Aldrig præcis den samme. For et barn er meget forskellig fra et voksen. Og en baby noget helt andet end en teenager. Faktisk kan man sige, at hver celle og hvert atom i dig er udskiftet flere gange i løbet af dit liv. Alligevel så er der noget i dig, som altid er dig. Og hvad mon det er? Når du begynder at lede efter kernen i dig, dit livs dybeste fundament og de værdier, som du bygger på, så begynder du at finde hele meningen med dig. Det at skabe et godt liv minder på mange måder om det at bygge et hus. Og der er mange måder at bygge et hus på. Nogle mennesker er måske bare flyttet ind i et hus, der minder om det, man boede i, da du var lille. Eller måske har man været begrænset af forskellige ting som økonomi, placering, erfaring. Dengang du valgte, hvordan du ville bygge dit hus. Uanset hvordan dit hus ser ud lige nu,
så har du muligheden for at forme det, som du gerne vil. For neden under huset ligger selve fundamentet, som er din unikke plads i verden, og har den helt rigtige beliggenhed for at skabe et hus fyldt med sjæl. Det eneste du behøver er et fundament, og det er måske det allermest vigtige. Andre mennesker har måske huse, der kan være større eller bedre udstyret end det du har lige nu. Men de vil aldrig have din placering og helt unikke udsigt. Når man vil bygge et godt hus op fra bunden, er der mange vigtige overvejelser, du kan begynde at gøre dig omkring dit livs fundament, for at finde ind til det, som er allervigtigst for dig. Hvilke rum skal der være plads til på dit fundament? Hvilke funktioner skal de rum have? Og hvor store skal rummene være? Hvor meget plads skal de have? Skal du tage og bygge væg mellem alle rum? Og hvordan skal de forskellige rum forbindes? Har du de rigtige installationer og forbindelser til dit fundament, som er vigtige for at dit hus bliver rigtig godt? Har du brug for hjælp? Dengang dit fundament blev lagt, kan det jo være, at dem, som skulle hjælpe dig, aldrig helt forstod præcis, hvad der er godt for dig. Eller måske fik du aldrig helt den hjælp, du havde brug for. Uanset hvad, kan du nu lade dine dybeste tanker begynde den proces. Det er at afdække dit fundament. Sådan at huset kan blive helt rigtigt. Nogle ting kan godt tage længere tid end andre. Og jeg ønsker virkelig for dig, at du tager dig god tid til dit fundament, uden at bekymre dig for meget om resten af huset skal se ud på en bestemt måde. Det kan du altid komme tilbage til senere. Bevidst behøver du ikke at gøre noget særligt for at få dit fundament på plads lige nu.
I stedet vil jeg bede din krop og din underbevidsthed begynde at lede efter muligheder, der kan hjælpe dig til at blive mere afklaret, så du automatisk og helt ubevidst starter en proces, der kan give dig indblik, indsigt i dit livsfundament, når mulighederne byder sig. Bare være åben, klar til at springe til. Det er som om, at der helt inde i det inderste af dig er sået et lille bitte frø, der nu kan begynde at spire. Det eneste du behøver er at give det frø de bedste forhold for at vokse og vokse. Når du indimellem vander frøet eller giver det lidt ekstra gødning, så vokser og spirer det helt af sig selv. Så vokser det og spirer helt af sig selv. For det er ikke underligt, at et frø altid ved præcist, hvor det skal vokse henad, for at få solen til at skinne på sig. Og selv den mindste spire har kraften til at bryde igennem forhindringer, der er så hård som granit. Bare spiren og frøet får næring nok fra det miljø, som du er i. Og virkelig tænk over, hvad det betyder for dig, og hvordan du kan sørge for at give dig selv det miljø, der skal til, sådan at dit liv kan spire, og du med tiden begynder at høste de dejligste frugter. Ved at finde ind til dine inderste værdier. Så bare giv dig selv lov til at spire. Giv slip på det, der holder dig tilbage. Du fortjener et solidt fundament. Og alle mennesker har evnen til at skabe dybe forandringer, helt naturligt, om natten, mens du sover, kan din underbevidsthed begynde at arbejde på et endnu dybere plan. Og jeg ved ikke, om du kan huske det, du drømmer, eller din underbevidsthed overrasker dig ved at lade forandringer ske helt uden for din opmærksomhed. Giv dig selv lov til at lade din underbevidsthed arbejde på dit fundament
i et par minutter, mens jeg er helt stille. Når jeg taler igen, så vil det ikke forstyrre dig på nogen måde, men bare tage dig dybere ind i oplevelsen. Værsgo. Sådan. Du gør det rigtig, rigtig godt. Jeg vil bede dig om at lægge mærke til, hvor dit fundament står. Sådan at du kan finde tilbage hertil, når du får lyst til at bygge videre på det, du allerede har gjort. Så mens din krop slapper af, kan du langsomt begynde at lade dit hoved vågne op. Og jo mere du giver dig selv lov til at vende tilbage og orientere dig ud i verden, jo nemmere bliver det for dig at være nærværende og lytte til de ting, som er omkring dig. Måske kan du begynde at bevæge lidt på dine hænder og fødder, sådan at du er klar til at komme tilbage. Processen, du har sat i gang, den vil blive ved med at arbejde i dig over det næste stykke tid. Så bare lad den være der, hvor den er, og vend dig til tanken om at skulle komme tilbage. Om et øjeblik, så vil jeg tælle fra 1 til 3. På 3 vil jeg bede dig om at være hele vejen tilbage og føle dig godt tilpas, frisk og veludhvilet. 1. Langsomt vend dig til tanken om at komme tilbage. 2. Mere og mere nærværende. 3. Hele vejen tilbage, og måske kan du strække dig lidt og føle dig rigtig godt tilpas. Du har gjort et godt stykke arbejde, og hvem ved, hvor langt du kommer til at gå.